Nyborg Slot er Nordens ældste og Danmarks ældste bevarede kongeborg. Slottet blev grundlagt i år 1170 af Knud Prizlavsen. Nyborg lå midt i landet, og derfor brugte kong Erik Klipping borgen som et centralt mødested for magtfulde mænd og kvinder. Nyborg Slot er nok det tætteste, vi kommer på Christiansborg, og i dag siges slottet at være et af Danmarks vigtigste monumenter fra middelalderen. Der skete flere betydningsfulde begivenheder, og den første af dem fandt sted i 1200-tallet, da Danmarks første grundlov blev underskrevet, nemlig Erik Klipping-håndfæstningen fra 1282. Slottet blev opført af Valdemar den Stores nevø Knud, som havde slottet fra 1775 til 1200. Efter ham kom kongehuset til, og de havde slottet fra år 1200 til år 1849. Efterfølgende fra år 1849 til nutiden her er det danske stat, der har ejet slottet, som nu også er virkelig bygget op. Noget, der er helt unikt for Nyborg Slot, er kong Christian den 3. anetavle, som findes her på slottet. Det er meget typisk rundt omkring i Danmark fra 1150 til 1350, at byer blev bygget rundt omkring kirker og slotte. Da det var adelfolk, der opførte bygninger, og især opstod der byer på Østersøkysten på grund af fjernhandel. Derudover var produktionen af korn og kvæg en vigtig faktor. Byerne i Danmark voksede også kraftigt i befolkningstal og størrelse, da der var kongelig bebyggelse i området. Det var tilfældet her i Nyborg, hvor befolkningstallet tog kraftigt til. Nyborg Slot og Kirke, som blev opført i 1388 til 1428, har været med til landbyen Nyborg. Udover det, der ofte blev holdt hof på grund af Nyborgs centrale beliggenhed, var Nyborg også en handelsby, da det ligger ud til kysten. Derfor forekom udviklingen både hurtigt og godt i Nyborg og resten af Danmark. Efter middelalderen gjorde Christian den 3. Nyborg til hovedstad i den nye protestantiske kongerige for 1836. Svinkel er interessant, fordi Nyborg dengang var en af Danmarks største byer. Nyborg er ikke en af Danmarks største byer længere. Men Nyborg spiller en stor faktor i middelalderen, og et godt symbol på den udvikling, som foregik gennem middelalderen. Det var en periode fyldt med udvikling, og som skulle vise sig at gøre Nyborg til en by med rigdom og kongelig gejst.